Hej. Hej. Synger du for mor? Hvad siger du? Hvad siger rap-rap-rapper? Ja, hallo. En rap-rap-rapper kan lave en rap-rap-rapper. Og en bom-bom-bom-bom-bom-bom-bom-bom-bom. En chihuahua. En chihuahua. Og vinger. Og vinger. Yeah. Okay. Har du fået et lille lur? Siden der er så meget gang i dig igen. Er det rapperen? Rap, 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 rap. Rap, rap, rap. Chihuahua? En chihuahua? Ej, hvor er det flot, det flot. Bah. Sikke dukke flot, er du godt humør? Jeg er sådan en glad lille gode pige. Bah, er du? Yeah. Og mor søde lille pige. Hej. Fortæl lige mor, hvad siger rapperen? Chihuahua. Binger. Yeah. Og kan du lave en wow. Chihuahua. En chihuahua. Lille chihuahua. Ah, wow. Det er mormor. Det er mormor. Ja. Og rap. Yeah. Miau. Kan du huske, hvad Alberte siger? Skat. Det gider du ikke lige nu. Hej. Hallo. Hallo. Hvad siger mor på kapitlet? Hvad siger mormors lille? Og sin lille hund. Ja, du er bare så smart og dygtig. Er du dygtig og fløjte? Det er du altså. Ja. Og hvad siger mor, hvis du tager fat i mors fingre? Au. Griner du af mig? Er du en banditpapegøje? Hvad? Er du en banditpapegøje? Næh, din lille banditpapegøje, kan du så holde op? Rapper, så kommer den der hapser. Haps. Nu skal jeg se. Au, siger mor. Au. Bånd lige en stak her, ikke? Ja. Skal du se dig selv?
Se dig selv. Yeah.